Hej sammen og velkommen til en ny video her på Fina Gaming. Woohoo! I dag der sidder jeg simpelthen inde på Minecraft Fængselshotellet. En helt ny server som er åbnet. Og jeg skal simpelthen spille sammen med min klon. Hej. Hej så. Altså. Ja, hvis I ikke lige ved hvad min klon er. Minecraft i dag sammen med mig, altså det er bare så dejligt altså. Hvis I ikke lige ved hvad min klon er, så er det fordi min klon han blev oprettet i et laboratorium. Ja. Og så er jeg simpelthen taget ham med i dag. Der er en der prøver at slå dig. Ja. Det er fordi du er min klon. Familie altså. Nå, men jeg tænker at i den her video der tænker jeg at vi kunne prøve at kigge os lidt rundt omkring. Jamen han kan ikke lide at du har stjålet min identitet. Jeg er ikke glad for at du har sådan et kedeligt skin. Der er en vagt online. Mikkel! Det er ikke den rigtige. Jeg er så stor fan af det. Oh my god. Okay, ham der han er farlig. Er vi i fængsel eller sådan noget? Bare lige sådan et spørgsmål. Jamen det er faktisk sådan at det her det er fængselshotellet. Jeg skal ikke være på et hotel der er et fængsel. Det vil ses. Jeg slipper altså lige ud her engang. Det ligner ikke at der er nogen der sådan er tæt på at dræbe os. Skal vi ikke prøve at komme over til minen derovre? Vi har kun en økse. Ja, men tror du ikke godt vi stadig her? Hvis vi nu tæller ned på 3. Jeg har også. Hvad siger I til 3, 2, 1, go! Nej. Okay, han var ikke farlig. Det er ham der, men han ser mig ikke. Yeah, vi har over. Let's go. Og så tænker jeg egentlig bare ved Mina. Som I kan se, der er sådan en sus her. Sus Among Us. Hey, den der bare fin. Altså, skal man bare hugge dem her, eller hvad? Ja, du skal hugge dem, og så skal du sælge dem. Firkantede klumper. Hvad får ting af? Egentlig det du skal gøre, det er, at lige snart du har hugget dem, så skal du give dem til mig. Okay. Vil du godt lide pandekager med Nutella? Ja, hvorfor? Godt, det er bare et spørgsmål, du ved. Jeg planter bare. Så 2 sekunder her. Hvad får jeg nu? Jamen Rora, du er simpelthen så loyal. Så jeg giver dig hermed æren af, at du er med i pandekager med Nutella-gruppen. Yay! Det er tingene værd. Oh my god, tak, altså. Ja, det er godt. Ej, der er et langt hul der. Ja, det må du selv bestemme, om du udforsker. Altså, og højreklikker man bare på de her skilte med de her ting her, eller hvad? Ja. Det er sådan nogle sjove ting, der er i sådan nogle firkantede nogen. Og sådan der. Godt. Må jeg så spørge, du kan se ude i siden, der står der sådan noget med penge. Hvor meget står der der? Jeg har 78 kroner. Det koster 100 kroner. Må jeg lige... kan du se derovre? Derovre, der er der casino. Der er en væg. Der er casino. Der er nogle ender der. Oh my god, jeg skal herop. Ej, hvorfor er jeg inde i der? Hvorfor var jeg inde i der? Oh god. Gå væk. Ej. Ui! Okay, så jeg også gør det. Kom herover. Jeg kan se dig. Okay. Jeg hopper også nu. Hey! Au. Det gik altså lidt ondt. Her er casinoet. Kender du noget til det? Kan du genkende noget her? Ja, det er mit hjem, fordi det er her, jeg bruger alle mine penge, du ved. Tænkte nok. Men har du så været... Det har bare eksisteret for 70 år siden. Men hvor gammel er du? Jeg er... Hvad er det nu?
112 år, tror jeg. Okay. Ja. Men har du så været heldig på noget tidspunkt? Ja, det har jeg faktisk. Okay, lad mig høre. Jeg fik den største jackpot. Nu kommer herover. Hvis du lige slår på den der og går på jackpot, den har jeg vundet. 0,1% chance på 30.000. Og ved du så, hvad jeg gjorde? Nej. Jeg gik herover, og så brugte jeg alle mine penge på keys, og så brugte jeg dem, og så mistede jeg alle mine penge på det. Er det ikke bare fedt? Mistede du alle dine 30.000 plus penge? Ja. På at købe flere? Hvad vandt du så for de her? Jeg vandt ingenting. Jeg vandt kun guld og iron hele tiden. Men det giver stadig sådan noget. I hvert fald over 1000. Hvordan? What? Du forstår du, at du næste gang, så får du ban. What? Du kan godt join igen, det var bare næste gang, så får du ban. Hvad mener den? Men jeg snyder. Jeg har fået den der før. Dina har fået den der før. Det er en normal ting, tror jeg. Okay. Ja. Jeg fik den igen. Hvad foregår der? Jeg tror det er her, hvor vi ender videoen. Tusind tak fordi I så med, og tusind tak for min klon for at være med. Det var det så let, altså det er mega fedt og sådan noget. Og jeg skaffer lige nogle penge, jeg kan bruge i casinoet. Ja, jeg tør simpelthen ikke at join igen. Så Nej. Men kommer du ikke lige tilbage? Jeg har fundet din bedstemor. Hun sidder og bruger en guldkey lige nu. Så vi siger tusind tak fordi at I så med i dag, og så er der ikke så meget at sige end vi ses. Hej hej. Vi ses.